velkommen til min lille blog. Jeg har fået nogle spørgsmål, som jeg vil svare på i dag. Og det første, det kommer fra Japan Guy 335, og han spørger: Hej Kysen. Kan du godt lide kål? Om jeg kan lide kål? Nej, det kan jeg ikke. Jeg synes ikke, det smager godt, så jeg kan ikke lide kål. Det kan jeg ikke. Så det var til dig, Japan Guy. Jeg kan ikke lide kål. I er meget velkommen til at stille spørgsmål nede i kommentarerne hernede på, og I kan gøre, hvad I har lyst til. Stille verdens spørgsmål lige fra kål til salat. Så det må jeg meget gerne. Så. Okay.